Hallo? Han kan ikke stoppe sig selv. Og fik du en i? Selvfølgelig gør det det. Du skal ikke selvfølgelig mig her. Ja, pro. Kan du nå den her? Lige meget. Åh, åh. Åh. Nej, nej, nej. Den skal jeg så være her med. Har du ikke den? Nej. Jeg har altså ikke... Åh, frø! Stunt. Hvad skal jeg gøre så? Brug pistolen. Du Bulle, han går i panik. Skal du have den igen? Det er det der, når jeg skal skifte fra det ene våben til det andet, Thomas. Jeg kommer også til at kaste min våben i stedet for. Han siger, Hjælp! Hjælp! nej, tag ham, tag ham! Det er et usynligt spøgelse. Usynligt spøgelse, det er flot. Usynlig mand. Du bør ikke holde ham mere. Du bør ikke Du kan holde ham godt mere. slippe mig. Ej, jeg hørte den sige, læg mærke til, at I får upgrades nu. Så trykker jeg på upgrade-knappen. Og så bliver jeg bare taget, og så løber jeg. Fuck, hvor spooky. Har du været heroppe, Simon? Jamen, det er der, jeg fandt den der store ende der. Så har jeg kigget ind der. Nej. Tag ham, tag ham! Jeg fik fat i manden i stedet for. Han gør heldigvis ikke noget. Hvordan? Jeg plukker ham kraftigt næste gang.